Til det her forsøg skal vi undersøge, hvad der sker, når kroppen den strapper rundt om blodårene, og dermed gør diameteren af blodåren tyndere. Vi har et hjerte her, en model af et hjerte, og vi har en murstang på, så vi har et konstant tryk, det samme tryk under hele forsøget. Og så tager vi en kop her, vejer hvor meget den vejer. Den vejer 8,2 gram uden indhold. Så skal vi have en lille tut her på. Den har et hul med en diameter på 3. Det er vigtigt, at man starter med den største diameter. Og så måler man i 5 sekunder, på 5 sekunder hvor meget vand der kommer ud. Og man har selvfølgelig en kammerat til at tage tiden. Og så vejer man, hvor meget vand der kommer ud, og skriver det i regnearket. Og så fortsætter man ellers forsøget med et hul på 2 mm, og et på 1,5 og et på 1. Det var det.